Hej. I denne korte video kan du lære alt det vigtigste om skummadresser, samt hvorfor en skummadresse kan være et godt valg for dig. Det særlige ved skummadresser er, at de har en kerne af skum. Der findes flere forskellige typer skum, men generelt er skummadresser en fast madras. Derfor er en skummadras ofte et godt valg, hvis du sover på ryggen. Vi bruger tre forskellige skum i vores skummadrasser. Pur skum, som er et prisvenligt materiale, men mindre grad af fasthed. Koldskum, som giver ekstra god støtte med stor slidstyrke, lang levetid og meget fast. Memory skum, som omslutter kroppen og hjælper dig med at holde varmen. Der er især tre fordele ved skummadrasser. For det første får du en særlig fast madras med mange støttepunkter. For det andet har du flere forskellige skumtyper at vælge imellem, så du kan vælge den skumtype, der passer perfekt til dig. For eksempel har du et ønske om at få et varmere eller køligere sovemiljø, er den perfekte løsning med en skummadras. Og for det tredje, så føles en skummadras mindre levende, fordi der ikke er nogen fjeder i madrassen. Deler du seng med nogen, bliver I derfor ikke forstyrret af hinandens bevægelser i løbet af natten. Find flere råd og guides på vores hjemmeside, eller besøg din lokale Jysk. Vi står klar til at hjælpe dig.